Så det er en rigtig dårlig spiller, hvad man gør nu. Baskem eller Dybala, hvem siger du? Jeg siger Baskem. Hvem kunne det være? Andre tror du? Moses og Ponte. Jamen her har vi med en spiller at gøre, som, som er meget overall. Ja. Standard. En standardspiller. Ja, meget, meget almindelig. Sådan planspiller. En midtbanespiller. En midtbanespiller. Det var umiddelbart det, jeg... Sådan, der kan lidt... Jeg kan lidt af det hele. Ja, og hvad er han bedst til? At drible? Han bedst til at drible. Ja. Har også okay fysik. Okay afleveringer. Okay JJ. Defensiv. JJ? Ja. Ja, vi gætter på JJ. Det synes jeg faktisk, at på en fysik gæt. 1-0 til Manatee og Blob. Manatee og Blob. Ja. Wow. Okay. Ej, det var faktisk... Det var faktisk flot. Han er også meget almindelig, altså. Ja, men dribling, altså det kan jeg alligevel godt. Jeg synes, altså dribling, er det hans højeste kvalitet, det synes jeg er lidt overraskende. Jeg har ikke overraskende, men altså utrolig boldsikker. Vi skal videre. Vi skal videre. Ja. Her er der en, der overhovedet ikke kan ramme bolden. Altså, han skyder. Han skulle bare holde i luften. Til gengæld er han mega hurtig. Hvem kunne det være? Andre tror du? Moses og Ponte, tror jeg. Moses og Ponte, okay, vi prøver. Skal vi prøve? Ja. Nej! Ja! Det er Ryan Johnson. Det er Ryan. Ej, det er faktisk godt tænkt af FIFA. Ja, faktisk lidt. Hvorfor giver du mig den? Jamen, det er fordi, at jeg, altså, nu ja, har jeg set... Ja, der er meget højere shooting. Jamen, nej. Jo. Det synes jeg ikke. Men du er hurtig, altså... Og Ryan er selvfølgelig også hurtig, men... Ja, 84 hurtig. Nej, ja, det synes jeg nok heller ikke. Nej. Altså, det, jamen, og fysik? Kun 66? Ja, jeg synes jo, Ryan er bedst. Altså, han er i hvert fald bygget. Altså. Men jeg tænkte, hvis det skulle være dig, så skulle fysik jo også være lidt højere. Og så dribling måske... Ah, den er måske meget fin. Højere. Ja, den passer fint. Defensivt er du måske lidt længere ned. Det er måske lidt mig, der er lidt for overhildet der. Altså, nu skal vi ikke bare gøre det hele til mig jo. Hvem er dig? Jeg siger, det var mig, der gættede på dig. Jeg er trumfet. Nu kan du så tage styring på... det er sådan... Det her, det er bestemt dig. Det er en bronze, det er eller hvad? Er det godt? Det er dårligt? Det er dårligt. Okay. Nu må jeg lige se. Så det er en rigtig dårlig spiller, hvad man gør nu? Altså en dårlig FIFA-spiller, vel? Dårlig FIFA-spiller, vel? Okay. Ja. 55 pace. Så han er langsom? Ja. 49 dribling. Så han er dårlig til at drible? Ja. 38 shooting. Han er dårlig til at skyde? 62 def. Han er en god defensivt? Ja. Jeg ved allerede, hvad mit bud er. Jamen, du trumfer. Oppekær? Ja. Vil han så ikke have lidt mere i dribling og passen? Vi kan godt, gå med. Skal vi prøve? Ja. Nej, det er... Det er Marco Lund. Det er Marco Lund. Han er simpelthen så langsom. Sindssygt dårlig til... Ingen fysik. Han har ikke fysik heller. Ikke afleverer. Han kan ingenting i FIFA. Jeg havde faktisk godt hørt, at Marco han var sindssygt dårlig rated i FIFA. Ja, der var en lille fugl, der havde sunget om det i omklæden. Der er jo nogen forspillere, der kan drible. Altså. Ja, det er sgu da rigtigt. Men jeg vil ikke sige, at du er 77 pace. Altså, nej, det... jeg vil også sige, når... Jeg synes, Marco Lund er okay hurtigt, men at han får 55, så kan jeg nok ikke snimme op på 77. Ej, ved du hvad? Jeg trumfer med, at det er dig. Okay. Madu. Nej! Ja, vi er ude på en bak igen. Er han silver? Nej, hvad hedder det? Bronze? Nej. Offensivt spiller. Meget hurtig. Rigtig godt skud. God fysik. God dribling. Baskem eller Dybala, hvad siger du? Jeg siger Baskem. Sådan. Ja. Baskem Kadri. 72. Ja. Vi har slet ikke kigget på de andres overall. Jo, men de har været så ringe. Ej, Marcos overall, det var 61. Det var flot, den der. Ja. Hvad havde Marco i defensiv? Han havde 62 i defensiv. Baskem har 52. Ja. Ja, det er nok meget rigtigt. Kan du spytte den ud hurtigt her? Jamen, en hurtig spiller, 74 pace. Dårligt defensivt, men ikke vildt dårligt defensivt. God fysik, gode driblinger, dårligt skud. Ja, faktisk, det lyder meget som en, jeg kender. Rigtig godt. Ja. Mig selv. Ja, det tror jeg også. Ja. Uff,
sten. Og 70 i fysik. Ja, der er jeg så faldet. Så. Ja. Men det er da, det er da flot at få 70. Hvad havde Marco Lund? Det er den der, ja. Det er den med alle de dårlige. Marco Lund har 63 i fysik, ikke? Der har du altså bare 70. 55, det er for os. Ja. Du altså... Ja, væsentligt bedre, ikke? Jo. Ja. Ja, men det er en opgradering fra sidste. Hvorfor sidste står det ikke? Hvad står det der? Er det Uganda? Det er Uganda, ja. Det er det fået rigtigt. Hvornår skal du til danskersprøven? Det skal jeg faktisk den 27. november. Held og lykke. Tak.